For det smukt. Nu er det fandme tid, ikke? Kære følgere, kære folk, kære seere, kære tilfældige mennesker. Nu er det på tide, vi laver en Space Engineers Let's Play helt fra bunden af. Og vi laver en Let's Play, der fungerer sådan, at der ikke bliver cuttet, således at I kan se, hvad jeg laver. 100%. Det kan godt være, at jeg selvfølgelig laver noget off-cam mining eller et eller andet stil, men ellers så vil alt byggerier og alting være fuldstændig flush. Det vil sige, at det her det kommer til at blive for nogen pisse lærerigt, for andre kommer det til at blive måske en lille smule langt, men igen, så kan I bare tage en kop kaffe i hånden, og så lave noget andet ved siden af. Gør, hvad I har lyst til. Mit navn er Gex, og lad os starte. Easy start jorden med et enkelt mod på, et andet interessant mod, der hedder Windmill. Så man kan lave vindmøller. Og det er faktisk meget spændende. Jeg har ikke rigtig været inde så meget at kigge på det mod nu, men jeg har installeret det, og så tænkte jeg, så kan vi kigge på det, når vi får tid og råd til at bruge det. Når man starter sådan en single survival her, så er det allerførste, du skal gøre, det er at dræbe den mining outpost der, fordi ellers så vil de sende små luder efter dig, og det vil du ikke have. Så derfor skal du først udslætte den. Og der stiller Easy Start basen, som ikke er en Easy Start base, sender en, de stiller en lille fin drone til rådighed, som man kan bruge. Derudover så har jeg selv stillet noget kaffe til rådighed, som jeg kan bruge, og skål. Jeg så, at jeg sidder i en, der hedder VideoSage, som tit laver noget sammen med Scott. Og det er to af de mest førende inden for Space Engineers. Nu skal vi lige lukke verden ind en gang, sådan. Og der var Sage simpelthen gået i gang med at lave en singular survival alene. Og det er han rigtig dårlig til. Det bliver jeg nok nødt til at sige lige så tydeligt som jeg kan. Det var han rigtig, rigtig, rigtig dårlig til. Det første han gjorde, det var at han smadrede sit krigsskib. Derefter så smadrede han sit byggeskib. Og så smadrede han sit miningskib. Og så lavede han et scoutskib, og så smadrede han det også. Og det, sådan behøver det bare ikke at være. Det gør det altså ikke. Så nu tager jeg hen til den her, og ser, vi skal slå noget til overhovedet. Noget tænde måske. Lige slå dampeners. Lige bremse. Fordi så tager vi hen til den her outpost nu, og så annihilater vi den. Fordi ellers så kommer de og sender en mulig pis efter os. Og der har jeg lidt en idé. Fordi spillet er, den outpost, der er derovre, den er primært lavet til, at de sender en lille luder afsted, og så er det fint med ham. Jeg ved ikke, jeg tror ikke, vi lagt den der. Det er også lige meget om den der. Fuck den. Flyp bare forbi den. Der er gunsene på den her mining outpost, de sidder primært på forsiden. Det vil sige, på den side, der er faced min base. Det vil sige, hvis jeg prøver at flyve direkte ind til den, så skyder de mig. Hvis man angriber den bagfra, eller fra, ikke her, ikke helt bagfra. Hvis man angriber den fra den side af, derovre, den modsatte side af den vej, jeg flyver, hvilket giver fuldstændig komplet mening, så burde du faktisk kunne annihilate den, uden de store casualties, kan man sige. Og et missil rækker, så vidt jeg husker, rækker de vist omkring 800 meter. Jeg kan ikke huske det helt. Det finder vi ud af på et tidspunkt, kan man sige. Så lad os prøve at flyve over på stationens blinde side, og så selvfølgelig nedenunder, det er derovre fra, hvor jeg peger nu, jeg tænker mig at angribe den fra, fordi det er under niveau, og samtidig sådan nogenlunde i dens blinde vinkel, hvilket er pointen med det her angreb her. Fordi ellers så vil den sende de der små bøse rivals, eller hvad fanden der for noget, hen i mit ansigt, og det ønsker jeg absolut ikke. Jeg har ikke lyst til at sige goddag til dem, nu skal jeg lige passe på, at jeg kommer for tæt på, fordi så bliver jeg targetet af deres Gatling guns og andet crap, hvilket vi ikke har lyst til. Super. Nu skal vi lige til at passe lidt på her. Den følger faktisk efter mig, den der rival der. Det havde jeg ikke forudset. Det der! Lille svin. Sådan. Så er den færdig. Super. Godt, men basen har en blind vinkel, som sagt, heroverfra. Og derfor så tænkte jeg, hvis vi nu flyver meget, meget forsigtigt ind til den, og så giver den en god mængde missiler, om eventuelt må det så ikke være nok. Nu har jeg jo set, at min antenne er ødelagt foran. Lad os lige prøve at se, om vi kan ramme den, om ikke andet her. Jeg trykker lige her, så jeg kan se det bedre. Vi vil gerne ramme antennen. Nej, det kan vi ikke rigtigt. Nu begynder vi at ramme.
Kan den her, jeg ved ikke, om den her den kan vende på siden uden at falde ned. Så fald, så vi bare gerne ramme antennen. Lige så snart der står det der keep out, lige så snart det forsvinder, så er det fordi vi har udslettet antennen. Og det skulle gerne være rigeligt, til den ikke begynder at sende mere lort efter os. Så derfor så prøver jeg at se, om jeg kan ramme den fucking antenne. Jeg ved ikke helt, om jeg rammer. Jo, det gør jeg vist. Au! Om ikke andet, så rammer den i hvert fald nu. Hvis jeg ikke er heldig lige at bevæge mig væk. Herover til, så burde vi kunne komme en lille smule tættere på, så vi kun rammer antennen. Det er det eneste, jeg er interesseret i at ramme den fucking antenne. Jeg ved ikke, hvad skete der der? Fik vi noget markant skade? Nej, faktisk ikke. Det var rimelig heldigt, at den ikke ramte mere, end den gjorde der. Lad os se engang. Antennen er lige der. Der røg den. Sådan der. Så er antennen ødelagt, og så kan den her faktisk ikke gøre noget. Og nu har vi så ikke mistet vores dejlige skib. Hvilket er super rart, så man kan flyve væk i den her igen. Den skal nemlig skilles ad. Den skal slet ikke bruges til det formål, den er bygget til lige nu. Den har noget helt andet, den skal bruges til. Den skal skilles ad, så skal den laves om til et primært skib. Fordi at når vi skal til at mine ressourcer og den slags, så skal vi have et mining-skib. Og det bliver ikke et mining-skib i den forstand, at det er et skib, der er designet til at grave sig ned i et hul. Det er et skib, der er designet til at skrave overfladen. Og til det kræver en masse reaktorer, vi skal have en masse power. Vi skal have solenergi, fordi solen går snart ned, så bliver det meget mørkt. Jeg har sat daytime duration på 2 timer. Det vil sige, at der kommer til at være en masse optagelser, hvor der er lyst, og en helvedes masse optagelser, hvor det er mørkt. Og jeg ved ikke helt de optagelser, hvor det er mørkt, hvad fanden vi gør der. Men det skal nok, altså det er jo, sådan er det jo bare, når man spiller det her. Altså er det mørkt og lyst. Og jeg ved ikke med Cyberhounds, jeg har ikke slået dem til, fordi at jeg har faktisk ikke set dem indspillet før. Så derfor så vælger jeg simpelthen bare at ignorere dem. Fordi jeg tør ikke. jeg tør sgu ikke aktivere dem. Godt. Ja, så prøver vi at komme ned til basen. For så begynder vi nemlig at skille skibene, og så samler vi dem alle sammen det samme sted. Og så begynder vi bare at flå dem i smadret og putte det lort ind i en cargo container. Og så begynder vi at bygge et nyere og meget bedre skib. Nu skal jeg lige passe på, at jeg ikke styrter ned. Godt. Det flyver faktisk meget godt, det skib her. Altså, det er selvfølgelig ikke... Selvfølgelig ikke skide godt, fordi det var ikke mig selv, der designede det, men det er sådan bare okay. Vi kan vælge at køre det ned i, jeg mener, der er sådan en nedrivningspit der. Men de pits tror jeg faktisk er sat forkert op. Jeg mener, at sidste gang, jeg var nede for at smadre et skib sådan en der, der var det sat op forkert. Dem, der har lavet startbasen, har simpelthen lavet den der forkert, så den fungerede ikke. De har sat alle welderne eller alle grinder den forkerte vej. Sådan så de kunne ikke komme af med de items, de grindede. Hvilket var lidt surt. Godt, lad os smække den ned her. Power den off. Det hjalp ikke. Lad os gå ind lige og sige reactor. De er off. Så skal vi ind have batterierne. Battery. Sådan der. Så er den død. Jeg kan godt lide, at de har givet, at jetmotoren har fået et bedre look nu. En bedre animation. Fordi det var altså lidt trist, at de ikke drejede rundt, når man faktisk brugte dem. At de var sådan lidt passive. Her ved jeg ikke lige, hvad der er sket. Er det her skib her, hvad er der sket med det? Er det blevet lavet om? Er det blevet opdateret? Jeg synes ikke, det der kamera sad der før. Det kan godt være, det gjorde. I så fald, lortet bliver reddet ned anyways. Det skal slet ikke bruges. Det kører vi også herover. Og så lige så stille sænker vi det ned. Yes, sådan der. Super hårdt. Det skal vi vist huske lige at slukke for, fordi ellers så bruger det en masse power, vi ikke har ønsket. Batterierne. Off. Reactor. Off. Godt, så er det dødt også. Super. Det er 2 skibene. Der er også et ekstra skib, og det er et constructorskib. Jeg skal også lave det om i min hydrogen her, den ikke lå tør. Det her constructorskib skal vi også have skilt ad. Det skal vi heller ikke bruge til en skid, så det skal også væk. Og der vælger jeg simpelthen at gøre det manuelt, fordi så er jeg sikker på, at tingene ikke begynder at flyve rundt og smadre og den slags. Fordi lige nu der er de der huller, man kan kaste dem ned i, og så vil de blive grindet automatisk. De er altså elendige. Så den lander vi her. Boom. Går vi ind i... inventory, siger batteri 1-4 off, siger reactor, kæft der er meget reactor den her off, godt, sådan. Så er alle 3 skibe bragt tilbage, og så er det kaffepause. Skål. Oh, det er jeg sgu lige vildt glad for da, puh, er det lækkert, godt. De her skibe skal skilles ad.
Og det skal vi selvfølgelig gøre, men jeg tænkte, at det er jo lige så smart at begynde at bygge det nye, mens vi skiller de gamle ad. Og der ved jeg ikke, det er jo svært at bygge en atmosfære, fordi du ikke kan komme hele vejen rundt om, så du er nødt til at tænke over, hvordan du har tænkt at bygge det. Min primære plan med det skib, vi skal lave nu, det var, at der sidder tre drills nedenunder, som sådan en slags væg. Og så ovenover sidder der så nogle motorer, et cockpit, en container selvfølgelig, en connector. Connectoren skal også sidde under, men den skal sidde foran drillsene, eller bagved. Skal den sidde bagved? Det ved jeg faktisk. Jeg tror faktisk, den skal sidde bagved, pegnet nedad. Og så skal skibet kunne docke sådan ind på en kant. Det er stationen, så skal skibet kunne gøre sådan, og så sidder connectoren der, og så sidder bordene ned. Så det tror jeg, det er sådan et, vi laver. Fordi så kan vi nemlig gå ud, og så kan vi grinde alle de der, eller mine alle de der små, kan I se, der er sådan en masse, jeg ved ikke, er det der klumper, eller er det buske, jeg kan ikke finde ud af det. Men der er, som sagt, en af de nyere updates i Space Engineers, der har det simpelthen været inde og adde sådan nogle små sten, som den der for eksempel, hvor der er nikkel i, og alle mulige andre ting. Og der ville det være fedt, hvis man lige kunne skrave sådan en væk af overfladen, simpelthen bare tage den, og så bare skrave den helvedes til. Nu skal jeg lige huske, hvordan det er, man gør alt det her. Det er sådan her. Jeg har ikke spillet Space Engineers i et stykke tid, så jeg er nok lidt noob på nogle punkter, for jeg har ikke brug for en gun til noget. Vi har ikke, jeg ved ikke heller, om vi har brug for et drill, men det er også lige meget. Lad os få grindet det her stykke, vi skal ikke bruge det til noget. Det er også lige den der, det der hologram der, det giver faktisk lag. Det er for skuffet og lidt for pauset over, det gør, men det gør det altså. Så det fjerner det kraftigt med. River det væk. River det ned. Vi fjerner det her landing gear også. Det indeholder super mange gode ting, vi kan bruge til at bygge vores nye med. Og nu skal jeg passe på, at min egen lyd her ikke er for høje. Sådan, så når I hører det ind i spillet, så er der sådan mærkelige ting på. Men det er altid den første episode, der skal jeg lige, når jeg har filmet den, så går jeg lige og lytter efter alle de der lydniveauer og sådan noget. Fordi man kan godt, der er mange, du kan bare lave en lydtest, ikke? Men det er sådan et, det er ikke skide nemt, fordi jo mindre du har tænkt dig at sidde og bruge, jeg ved ikke hvor lang tid på at skrige råb og sige forskellige lyde og lave forskellige ting i spil og sådan noget. Det gider jeg altså ikke bruge tid på. Så der kan godt være nogle lydeffekter, der er måske en lille smule for høje og sådan noget. Men det er jo altid noget, man kan fikse bagefter. Godt, heroppe er der også et eller andet åndsfærdigt hologram, og det her skib, det er et andet attack ship, og det skal vi heller ikke bruge til en skid, så det fjerner vi også. De der custom skib, de er, altså de er elendige, for at sige det pænt. Der kan man godt se, at der er en, der skulle lave det hurtigt, mens de andre har været på kaffepause, fordi de er godt nok blevet udført i en meget sørgelig manier. Goalet med den her episode, det er jo det, jeg ikke ved. Og det er jo det, der er så svært, når man spiller sådan nogle sandbox-baserede spil. Jeg ved ikke, om jeg har set en Battlefront-video, hvor jeg sidder og snakker om det, at det er meget svært at spille sandbox-spil, som du allerede har nørdet virkelig meget. At spille det i en sådan grad, at du ikke løber død i det. Så derfor så ved jeg ikke helt, hvad vores goal er. Jeg tror, vores goal bliver at sætte en drone på Mars, på Alien-planeten, og på selvfølgelig så på Jorden. Og så på alle månederne sæt en drone alle steder, og de skal være connectet med satellitter, således at vi rent faktisk kan kommunikere med dem. Så vi kan have kameraer på alle planeter, som skal styres et sted fra. Og det bliver noget af en ting, vi skal lave med satellitter og sådan noget, men jeg tror, det bliver okay. Det kræver selvfølgelig også, at vi har et kæmpe, kæmpe stort skib, der kan lande alle tre steder. Så der skal være nogle hydrogenmotorer, nogle atmosfæriske motorer, lidt af hvert. Og det er derfor, at det første jeg gør, det er at skille det her lort ad. Nu ved jeg ikke, den her, er den connected med noget small cargo container? Den er connected med resten af det hele, så derfor så tror jeg, at vi tømmer det her. Og så giver vi den sgu lige et andet navn. Vi kalder den løsdel. Fordi så hver gang jeg skal finde de dele, jeg har brugt, alle de dele, jeg har reddet ned for de her skib, jamen så kan jeg bare gå herind, og så kigge herinde, og så simpelthen bare putte det ind i løsdel, boom. Så kan jeg selvfølgelig putte min gun herned, den har jeg ikke brug for, jeg har ikke brug for min drill. Hydrogen er altid godt at have en ekstra tank af, det vil vi godt lide, skal se. Helmet off, sådan der. Super. Inden vi begynder at rive det her ned, så vil det komme til at tage 1000 år med den her, derfor så prøver jeg lige at se, om vi kan gå ind i vores production line, og så lave en lille smule hurtigere grinder, kan vi det? Vi mangler kobolt og silicon. Og silver, og der tænker jeg lidt, der kan vi faktisk få de der dele, hvis vi går ind i vores assembler og beder den om at disassemble. Og der skal vi så lige ind og have fat i assembler, jeg ved ikke hvor mange assembler, okay vi har så et par stykker kan jeg se, fordi så går vi bare ind og skiller sådan noget af dem, det her ad nemlig, fordi det her det indeholder forskellige ting, det gør det her display også. Ammunitionen og den her, og den der kan vi også skille ad. Det er da ikke noget vi skal bruge i øjeblikket, der er mere ammunition der vi også kan skille ad, og den der kan vi skille ad, vi kan skille nogle af de ildtanke og hydrogentanke ad også. Fordi dem skal vi ikke bruge, der er rigtig rigtig mange af dem i stationen anyway, så derfor skal vi godt skille helt lortet ad. Godt, den også. Og så her har vi assembleren, som er den vi piller i nu. Så har vi vores large cargo container, som indeholder en masse ting. Og dem der vil jeg sgu egentlig gerne skille noget af det, jeg vil gerne skille 10 af dem her ad.
Jeg vil gerne skille 10 af dem her. Jeg vil gerne skille alle explosive sad, dem skal ikke bruge til noget overhovedet. Og alle de her missiler her, dem ved jeg ikke helt. Det kan godt være, vi skal beholde dem. Måske når vi skal ud og videre. Så derfor tror jeg, at vi gør det nu, så går vi ind i vores production. Så har vi assembler, så vi disassemble off. Så laver den råmaterialer ud af alle de ting, og som I kan se, så laver den silicon og silver, som vi faktisk mangler. Hvilket er super rart. Godt. Så siger jeg, hvad kræver en stor grind? Det kræver platinium, og platinium er et rare earth materiale, så det er ikke noget, vi får ud af det her. Jeg ved ikke, om noget af det her, der indeholder platinium, er der det? Platinium er ikke noget, vi kan få på jorden, er jeg ret sikker på. Jeg tror kun, det er noget, man kan få ud i rummet, så hvis vi ikke kan få det her, så kan vi ikke lave den. Vi kan lave den her grinder her. Den har, der har vi del til det. Lige så snart vi får grindet et eller andet, der kræver silver, så har vi det. Og det gør... Er der ikke noget her, der kræver silver? Eller skal vi finde silver først? Jeg har faktisk ingen idé. Lad os prøve at skille det her, og så kigge en gang, og så ellers om ikke andet, så må vi gå ind og finde et eller andet inde i vores base, der har bygget af silver, som vi kan splitte ad os. Se, det er disassemble all. Så vælger den alt det her lort her. Og der ved jeg ikke, alle de her explosives, skal I bruge dem til noget? Magnesium, iron, silicon, silicon, silver, godt. Oxygen tanken kræver faktisk, det giver faktisk silver, så hvis vi splitter dem ad, så har vi en helvedes masse lækker silver til at bygge den her af. Så derfor så venter vi på, at den gør det. Og mens den gør det, så vil jeg lige tage en kigger rundt her. Vi har point defense der. Jeg ved ikke, hvorfor jeg er crouched. Jeg er vant til at bruge Optifine, så det er sådan et zoom. Her har vi to refineries. Vores assembler sidder også herovre. Det er meget rart, de sidder så tæt på. Vi har en lille platform her. Så vi har en sø derovre til at få is til hydrogen thrusters. Fordi for at komme ud af jordens atmosfære, så er det meget rart, at vi har hydrogen thrusters. Fordi de giver altså et godt smæk, det gør de fandme. Fik lige fyldt vores energi, og vi lige så godt åbne alle de her døre her. Der er ingen grund til, at de er lukket. Vi har en gigantisk hydrogen tank. Og så ved jeg ikke, hvorfor der sidder en den her, den er sat til at pressurize. Den sætter vi altså lige til at depressurize. Der er ingen grund til, at den pressurizer, når det er den atmosfære, fordi så får vi nemlig stort en masse ilt og den slags. Herinde, hvad har vi her? Der har vi en cargo container og en, ja, whatever, et eller andet. Åbner vi også lige de her døre. De skal åbne alle de her døre her. Der er ingen grund til, at de er lukket. Vi har også en cargo, den her, den kan vi også sætte til at depressurize. Fordi at vi ikke har behov på. Åh, der er en rude her, det er rigtigt. Man kan ikke se den der fucking window der fra den anden side af. Herinde også en lille hyggelig airvent, så det var også til depressurize, for så får vi nemlig en masse ilt lagret i vores system. Ikke har vi behov for det, fordi der er ilt lige uden for døren, men alligevel super rart lige at have. Godt. Måde at charge vores hydrogen på, det er der kun et sted, og det er inde i den mining, er der ikke medical bag et eller andet sted her? Det burde der være. Der er en der, så kan vi charge vores hydrogen, hvis den sidder på systemet selvfølgelig. Det gør den. Godt, super, så har vi hydrogen igen. Godt, så lad os komme ud og begynde at bygge vores grinder, så vi kan skille alle de her lorte skibe ad, som vi ikke skal bruge til noget anyway. Og her der burde, er det ikke den, jeg har navngivet en anden? Jo, det er det lyst til. Fint. Production, den har skilt alt havde. Vi har en masse silver liggende nu, 5 kilo. Lige snart vi får skilt det her, så har vi endnu mere af det. Det er super nice. Bum, bum. Og så kan vi bede den her om at assemble, og så beder vi den om at assemble en lidt bedre grinder. Og der ved jeg ikke, der siger den, vi mangler kobolt faktisk, og det er ikke skide godt. Er der noget af det her, der kræver kobolt? Hvis de går ind i disassembling. Der er ikke noget af det her, der giver kobolt. Det er lidt noget pis. Vi skal have noget, der giver kobolt. Hvad har vi, der giver kobolt, vi kan putte ind i assembler 4? Inventory. Går vi hen og skriver assembler. Assembler 4. Og her der går vi over og skriver cargo. Eller storage, jeg ved ikke, hvorfor den fandt den hedder den storage. Nej, ST, jo her. Er der noget her, der kræver kobolt? Hvad kræver kobolt for at lave production? Komponenter, kobolt. Kobolt, det gør gravity generator components. Er der andre ting, der kræver kobolt? Uranium, titanium, nej. Kobolt, er det kun til den ene ting? Nej, her også. Thruster components kræver også kobolt. Det er faktisk de eneste ting, der kræver kobolt.
Så hvis vi vil bygge noget, så skal vi splitte vores thruster components ad, og dermed også vores måde for at få thrusters. Men igen, vi kan godt finde dem igen. Vi kan bare gå hen og mine nogle af de her sådan, klumper der. Så derfor så er det skide godt. Jeg vil nu gå i gang med, at det er så simple ting, for eksempel de her thruster components. Jeg skal ind i production, og så vil jeg vende tilbage i den næste episode, hvor at vi vil gå i gang med at bygge og gå i gang med at splitte lidt ad, hvilket bliver pisse spændende. Altså, jeg glæder mig vildt til, at vi gør det. Bum, sådan der har vi en bedre grinder. Så burde vi kunne finde den i vores assembler her. Bum, der var den. Super. Og så kan vi godt smide den her helvede til igen. Så det er så simpelt, at vi det lort, der skal bruge den til noget alligevel. Godt. Sådan der. Super. I må have en fortsat god dag. Jeg håber, I vender tilbage i den næste episode, hvor vi vil gå i gang med at skille alt det her og bygge vores nye skib. Forhåbentlig et skib, der ikke vil overloade, som vil holde sig oppe og som fungerer både i nat og dag. Og derefter skal vi til at forberede os til natten. Det vil sige, at vi skal have en masse lamper, lys, reaktor op at køre. Så I må have en super god dag. Min navn er Gex, og vi ses i næste episode af Space Ninja.